15 sekunder i 8. Perfekt. 5, 4, 3, 2, 1. Hey Svend, ved du ikke, hvornår drengene kommer? Magnus stod i min blyantspidser i sidste uge, og jeg vil egentlig gerne have den tilbage. Jamen, de kommer altid lidt for sent, så de er her nok om cirka 60 sekunder. Plus minus lidt. Men Magnus har en højt i hovedet. Den dreng bruger altid kuglepen. Hvad skulle han bruge din blyantspidser til? Hej, Sandra. Jeg har den der, de blyantspidser til dig, fra mig. Så tak for det. Det var det så lidt, Magnus. Ja. Super. Så tak igen. Og rigtig god fysiktip til dig. Og til dig, Esther. I lige måde da. Jeg ved godt, vi er tvillinger, men helt ærligt, Amalie, Esther, så svært kan det ikke være. Det der gjorde så ondt at kigge på. Altså virkelig akavet. Kan du holde din kæft, Esther? Han gør jo sit bedste, ikke? Min kæft har ikke nogen holdeplads, Kim. Og så kan du godt sige til Magnus, at han godt kan droppe det der gang i. Fordi Sandra, hun er overhovedet ikke interesseret i ham. Nå, så det er hun ikke. Nej, Hov. Kan vi få lidt ro måske? Der er faktisk nogle af os, der prøver at koncentrere sig. Ej, Svend. Slap nu af. Ørkan er her engang endnu. Måske, Niklas, er vi nogen, som går op i vores uddannelse. Modsat dig bruger jeg mit hoved til andet end hovedstød, så jeg kan blive til noget i fremtiden. Så du kan bare hygge dig med din fodbold. Jeg tager mit liv seriøst. Det gør jeg da også. Så jeg tager i hvert fald fysik meget seriøst. Okay, prøv lige at slappe af. Vi har alle sammen vores grund til at være her, ikke? Fysik vi lærer her, men nu sidder vi til timen og beder, håber vi kan nå til allersidste. For vores,
hvad? Ja, vi har ligesom siddet her og kukkeleret i en halv time. Hey, Ørgren. Nå, hej unger. I er her allerede. Ja, fornemt. Jeg så jeg ikke lige. Jeg var lige i gang med at udregne mit algebraiske udtryk. Ja, så hvis tallene har fællesnævner, så kan jeg bruge som regel. Og så skal jeg bare huske at gange og diffudusse før minus og plusse. Jeg er endnu engang hamrende genial. Med den fremgangsmetode, så vil det jo sige, at tallene, de går op. Altså, hvad fabler du om? Skal vi ikke have fysik? Fysik? Nej, det er der da slet ingen tid til. Nej, det her, det er meget mere spændende og meget, meget vigtigt. Jeg skal bare lige forstå. Det her, det er ikke med i pensum. Så vi behøver ikke at være her. Nej, det her, det er helt uden for pensum. Helt uden for noget, I nogensinde har hørt om før. 1985. Det går ned i bøgerne som det vigtigste år inden for moderne teknologi. Ja, det er et historisk øjeblik. Historisk! Ja, lad mig lige hente den til jer, så kan I selv se det. Niklas, vil du ikke lige komme og hjælpe mig? Hvad? Altså, hvad snakker hun om? Ja, det bliver nogle fabelteam, gør det ikke? Jo, altså, det er jo med et pensum. Jeg syntes, var I lidt flere lige før? Nå, det kan også være lige meget. Her er den jo. Min mit livs største værk. Ja, kan jeg få en trommehjul? Kom så, en trommehjul. Jeg er lidt mere entusiasme. Jeg ringer det der. Lad mig præsentere. Oraklet! Ørgren, nu igen. Ikke endnu en af de maskiner. Du ved godt, det går altid, som i altid, galt med din opfindelse. Går galt? Nej, nu har jeg aldrig magen til frækhed. Hvornår har jeg måske sidst opfundet noget, der ikke har virket? Altså, frøken Ørgren, kan du ikke huske det med den flyvende tallerken? Du mente, vi endte i fremtiden, men endte på rektors kontor, Ja, det var jo et af mine allerførste værker, ja. Og vi kan faktisk ikke bevise, at vi ikke røg bare en lille smule ud i fremtiden. Ja, men det var jo også næsten gået galt tidligere på året, da du gav frøken Jane den bog, der skulle vise hende sin fremtid. Du ved, at der gik i brand i hænderne på hende. Ja, men det var jo udelukkende materialernes kvalitet. Ja, komplet ud af mine hænder. Den malfunktionerede jo kun, fordi de ikke lod mig bruge uran. Ja, det mente de åbenbart var for farligt og uansvarligt. Ja, Ørgren, så siger vi det. Altså, hvad så med fremtidsliv? Altså, der vi skulle få folk til at drømme sig ud i deres fremtid. Vi skal lade Kim i koma i 24 timer. Det er rigtigt, jeg sov sygt godt. Men altså, der var jo ingen drømme, så sådan, det virkede ikke rigtigt. Jeg må indrømme, at det har jo måske ikke altid fungeret lige godt. Men det her er noget helt andet, og det virker virkelig. I hvert fald ifølge mine beregninger. Ørgren, måske skulle vi bare holde os til almindelig undervisning. Du ved jo, hvordan det ender. Jamen, I forstår det slet ikke. Fysik, det kan man jo altid lære. Det her, det redefinerer jo selve fysikkens lov. Men frøken Ørgren, fysik er altså vigtigt at lære. Måske skal vi bruge mindre tid på at redefinere lovene, og mere tid på rent faktisk at lære om. For eksempel Newtons første lov, som udstiger af dem hjem, som ikke påvirkes af ydre kræfter. Bevæger sig Okay, Svend, tak. Vi har fanget dem. Men Ørgren, han har faktisk lidt af en pointe. Min far har sagt, at jeg kun må komme på landsholdet, hvis jeg består fysikeksamen. Så kan du ikke vente med at redefinere de der love til efter eksamensperioden, hva'? Det var dog højst besynderligt. Aldrig i mine dage har jeg mødt elever som jer. I vil jo gerne have fysik. Ja, I beder lige frem om det. Og så flere af jer i samme klasse. Det er jo komplet uden for normalfordeling. Nå, men I kan vel hjælpe hinanden, nu hvor jeg har så travlt med oraklet. Ørgren, altså, hvad er det lige, der er så revolutionerende ved oraklet? Se, det er lige den entusiasme, jeg kan lide at se. Hvor er jeg glad for, at du spørger, kære Magnus. Det skal jeg nok fortælle dig. Okay, jeg må simpelthen ud for at gå og smide tjek, hvis jeg skal komme igen. Det gør jeg også. Jeg går med. Og i niveau, hvad vil Vi har snakket dig i Borgsjøen. Lad mig vise dig, hvad der sker, når jeg laver den dør. Hvad der sker
kunne ikke tænke dig at være den første til at få et kig ud i fremtiden? Ørgren, det har sgu aldrig lige rigtig været noget for mig, det der med fremtiden. Jo, du er ikke så genert. Her, lad mig vise dig, hvordan man gør. Det er slet ikke så svært. Vi skal bare lige finde på noget og spørge den om. Det er jo lige det. Hvad vil jeg gerne vide? Nej, selvfølgelig. Bliver jeg den mest anerkendte opfinder i verdenshistorien? Nu skal I bare se. Din største succes bliver din sidste. Og hvad skal det så lige betyde? Ja, så det må jo sige at være et ganske fremragende spørgsmål, Jakob. Godt nok har jeg ikke lige fået lavet en fortolkningsfunktion endnu, men det er jo også første spørgsmål, så den skal jo bare lige have lov til at varme lidt op. Altså, måske hvis du nu lavede en knap, der kunne få noget af mystikken fra, så den ikke var så kryptisk og ubrugelig. Ja, fordi lige nu er den lige så ubrugelig som Kims standpunktskarakter. Okay, og du skulle nødig snakke. Det er da rigtigt, formand. Det kunne selvfølgelig være, du havde ret i det. Nå, kom, en eller anden, giv den et skud, prøv med noget mere, noget mere simpelt. Hvad med dig, Kim? Ja, formand. Men der skal til for ikke at have fysik. Okay, svedigt. Bliver jeg rig? Men jeg... Prøv. Magnus. Jakob, jeg har lige fundet på en fantastisk idé. Du skal spørge det der orakel. Måske noget mellem dig og Sandra. Ej, det skal jeg ikke, Jakob. Altså, det går ikke. Altså, jo. Den virker ikke alligevel. Hvad er det der, Jakob? Det kan jeg ikke. Jo, bare spørg lidt indirekte. Du ved, ingen navne nævnt. Nej, Jakob, det går ikke. Så spørger jeg den for dig. Lad os se. Er der kærlighed i luften i blandt os? Selvfølgelig spørger du om sådan noget, Jakob. Ja, Sandra. Lad os lige se, hvad den siger. Inden for de næste par dage vil to af jer finde kærligheden i hinanden. Sådan. Nok med det barnlige fis. Lad mig så komme til. Bliver jeg en succesfuld fysiker eller hvad, Række? Jeg har et virkelig vigtigt spørgsmål, faktisk. Bliver jeg verdens bedste fodboldspiller? Altså, jeg var jo lige i gang med Det at var stille jeg da spørgsmål. også. Det kommer... Ro på, drenge. Tiden løber jo ingen steder. Siden I begge to er så fascineret af det fantastiske orakel, så kan vi vel slå et spørgsmål sammen. Det bliver næsten ikke mere opfindsomt, vel? Ja, okay. Fint. Hvad med? Opnår vi vores største ønsker? Jeres største ønsker vil gå i opfyldelse, før I ved af det! Hold i hånd! Det er ikke Carsten. Ørgren, det sidste spørgsmål, hvis jeg stadig kan nå det. Ja, det er jo ved at være lige til øllet, men spørg løs, Magnus. Ja, skal vi ikke lige finde ud af en gang for alle, om den rent faktisk virker? Præcis, Sandra. Altså, socialt. En tanke. Okay. Jeg skal bare, hvornår kommer Amalie og Esther tilbage med vores bibliotek? Det er en god idé, så kan man snart få fri. Altså. Man skal aldrig misse en chance, når den byder sig. Man skal aldrig misse en chance, når den byder sig. Altså, Ørgren, det der giver jo ingen mening. Jeg tror også ikke, det virker. Undskyld, jeg mødte simpelthen den sødeste lyshårede fyr bag baren i går, og så kunne jeg ikke dybe mig for at snakke med ham. Og venner, I kender Amalie. Hun misser aldrig en chance, når den byder sig. Var det ikke lige det, oraklet sagde? Selvfølgelig med den sædvanlige mystik, men... Kig en profeti. Lige opfyldelse. Vil det så sige, at resten af profetierne vil gå i opfyldelse? Nu er det for tidligt at drage forhastet konklusion. Men min hypotes vil være... Og I tvivlede på mig. Selvfølgelig virker det. Ej, hvor er det sådan lettelse, den virker trods alt af småmangler. Små mangler. Det er vel ikke så farligt, vel, Ørgren? Ej, bare rolig. Der er bare nogle småting hister her, jeg ikke har fået helt på plads endnu. For eksempel, ja, knappen, Niklas. Nå ja, knappen! Knappen. Tanken er, at den skal kunne ændre i udfaldet fra computeren af. Men den er altså ikke helt færdigudviklet, så lad lige være med at pille for meget ved den, ikke? Men altså, frøken Ørgren, hvordan vil den sådan kunne ændre udfaldet? Jeg tror ikke, jeg forstår. Ja, du ved, ændre sig lidt i fremtiden. Bare hister her. Ikke noget vildt. Altså, ikke for noget Ørgren, men det lyder så rimelig vildt, hvis du spørger mig.
Det lyder ret kodylt. Undskyld, Ørgren, jeg skal lige forstå. Siger du kan ændre min fremtid og skæbnen for den rustbunke der? Vent. Ligesom man kan være skæbne bestemte for hinanden. Men det er jo umuligt. Altså, som sagt, så er funktionen jo ikke helt færdigudviklet endnu. Men når den er. Nå, nu har jeg vist også holdt længe nok på jer. Jeg kan se tiden, den er løbet. Mor er nu i vore unger. Jeg arbejder lidt videre på den her, og lad nu være med at røre ved den store røde knap. Nå venner, det er vist ikke en rigtig fysiktime, uden Ørgren laver en skørgren. Jeg skal til træning, ikke? 6. Jeg må også hjem. Lektionerne kalder. Nå piger, skal jeg tage ned og lege filmen og så mødes på gården? Ja, lad os gøre det. Det kan være, at der er fri, faktisk. Yes. Den smager edderhakkende godt, den her. Vil I ikke med ned på gården så hen til? Desværre. Jeg skal hente min lillebror, mine forældre tvinger mig. Men hey, det kan være, jeg kommer senere. 6. Ja, surt show. Tager du med? Skal vi gøre det? Nå, tror du det der orakel rent faktisk virker? Altså, helt ærligt. Jeg håber, det for det virker ikke, men jeg er sure, hvad vi snakker om. Det vil være første gang, en af ens opfindelser viser at fungere. Men der er jo en første gang for alting. Du sagde jo, du havde en chance med Sandra. Ja, jamen, du ved, hun er bare så Sandra, altså, så smuk og dejlig og klog, altså, det er som om hun altid ved, hvad hun skal sige og gøre. Hun er nærmest perfekt. Hun er min drømmepige, og jeg har været forelsket i hende siden for evigt. Ja. Hvis du havde brugt lige så lang tid på skole, som du havde brugt på at blå huller i hendes baghoved, så var du måske en som Svend. Det er præcis. Det er som om, jeg løber tør for over, hver gang hun kigger på mig. Altså, jeg har overhovedet ikke det med piger. Jeg har ikke sådan en chance. Magnus, nu forhåber jeg selv. Dit problem, det er, du tænker alt for meget. Det er slet ikke så kompliceret. Det er for dig at sige. Det er som om, du altid har et eller andet, som virker. Hvis bare jeg var mere som dig, eller havde lidt mere din ekspertise. Ja, ekspertise. Ja, det har jeg nok af, kan man sige. Men, kan du ikke lære mig det? Hvordan gør du? Magnus, det er jo faktisk ikke så lige til. Ser du, kvinder. Det er nogle mystiske og komplicerede mennesker. De er ikke nemmere at blive kloge på. Det er ikke fordi, der findes en trylleformular, der kan få dem alle til at falde på knæ for dig. Men du så er det ikke sådan. Nej, det er bare gas. Der findes en sindssygt nem måde at score alle piger på. Den er idiotsikker, virker hver eneste gang. Og så er det så let, det burde være ulovligt. Ulov? Hvad? Okay, Magnus, du fatter det tydeligvis ikke. Okay, der findes cirka 3 grundingredienser til at score en dame. Og det er charme, selvtillid og lækkert hår. Du tror, hvis du lader den score hej. Gør du ikke? Scorekaj? Det hedder Jakob. Herregud, hvor har jeg glemt det. Hey, Jakob. Fokus. Hvordan gør man? Nå, det er meget simpelt. Man skal bare slap af, læn dig tilbage. Pigerne jage. Okay, kom nu med. Skynd dig! Der er så mange piger. Hvor mange ting var der med? Hvor mange grundingredienser? Ikke 2, ikke 4. Det er faktisk ret let at score, hvis du bare gør som mig, synger pigerne i kor. Det er lettere, når du formår, at det charme, selvtillid og lækkert hår.
fundet dig et nyt move. Du skal være lidt smooth. Prøv at gøre sådan her. Okay, hvem skal det være? Sådan her. Nej. Tag nu chancen, men prøv lykke. Sæt til lyd og lækker hår. Det gælder. Det er det, der skal til. Sæt til lyd og lækker hår. Det gælder. Det er det, der skal til. Ikke spil, så skal du ud. Ikke vind, din hjerne er knud. Du ved, at du godt skal bruge det går ikke med. Tænk så du suser forbi. Ruller vinduet ned. Det kan pigerne lide. Ej, de skal bare give dem et smil. Det går jo nok, hvad er det værste, der kan ske? Du skal være en med dimensioner og vise, at du består. Alt du gør skal have intentioner, så kærlighed du får. Tag nu chancen, sæt til lyd og lækker hår. Det gælder. Det er det, der skal til. Sæt til lyd og lækker hår. Det gælder. Det er det, der skal til. Det er nemt nok, hvad du skal gøre, så du selv bare vil gerne have en rigtig charmeur. Husk, det vigtigste, som jeg sagde, bare læn dig tilbage og lad pigerne jage. Vi skal vist have et kig på din stil, så du ikke bliver til grin. Altså, der kan ikke der på før. Det var fint nok, men nu er det jo meget, meget større. Følg med. Tag nu chancen, glem frygten. Okay, det var egentlig meget fedt det der. Kan vi prøve med, hvor vi tager den her, og så lidt rundt om. Så op i din kat. Du kan gå fuldt fordi jeg spiller lidt rundt om. Ja, det er fedt nok. Og der er noget med. Der er noget, vi skal gøre også. Så jeg kan sådan her. Ja, det er fedt. Yes, nu har du. Er du klar? Magnus, hvad er det for noget kløns, du har taget på? Jeg siger bare held og lykke med det. Piger, hvad snakker I om? Det ser da brandgodt ud. Jakob, det er rigtigt nok. Det går altså ikke. Ej, Det er ikke de mig, fatter der- ikke noget. Du skinner. Hey, var I to ikke hvad dengang? Hvem? Ja, der er Sandra. Hvad er Sandra? Jo, tilbage til noget 3. klasse eller sådan noget. Hvorfor? Jamen, så kender du jo. Agtigt, altså. Kan du ikke snakke med hende så? Undskyld, Magnus. Var vi ikke enige om, at det var dig, der skulle score hende? Nej, jamen. Jo, men du skal da ikke score hende, så bare, du ved, lægge et godt ord ind for mig. Snak med hende lidt. Altså, I var jo barndomsvenner, så man kunne sige et eller andet til mig, til hende, som hun ville forstå. Altså, Okay, det tror jeg forstår. Altså forfører hende på dine vegne. ja, Tror du ikke det, hvis du selv gør det? Jakob, du kan da se, du er bedre til, end jeg er. Fanden. Så du må kunne finde ud af et eller andet mere om hende, som måske kan hjælpe mig bagefter. Kom nu, Jakob. Du er min bedste ven. Okay, hvis du siger det, så giver det til Gud. Men jeg kan jo ikke love, at hun ikke falder for mig i stedet for. Jakob, hold dig lige sådan den her én gang. Jeg mener det. Ja, det var bare en joke. Husk nu, slap bag, læn dig tilbage, og lad pigerne jage. Hvad så? Hej Magnus. Der var ikke piger. Jeg har ventet bare på dig. Skal vi smutte? Hey, tøser, hvor ser I frisk og fræk ud i dag? I har vel ikke noget mod, at jeg lige låner Sandra lidt? Hvad vil du? Ej, ingen grund til det blik der. Jeg vil bare snakke lidt. Ingen skumle bagtanker, det er lige hårdt.
Ja, okay, hvis du ikke har det, Jacob, så hedder jeg ikke Esther. Amagerhals, Amalie. Jeg vil bare snakke lidt med min gamle barndomsveninde. Altså, hvis det er bare for at snakke lidt, Det er det. og hvis det ikke tager for lang tid. Men når du gerne vil have det så lang tid. Du drømmer. Vil I have noget med at gå lidt i forvejen, piger? Så kommer jeg så snart, han er færdig. Joe, hvis du siger det. Magnus? Nej. Niklas? Hallo, Niklas. Hvad? Vil der aldrig hvem jeg så i går? Altså hvem? Sandra, Jacob! Ja, jeg så dem på gårds, de sad helt alene sammen. Men hvorfor? Det er det, jeg får det virkelig ikke, og jeg synes bare, det er så underligt, fordi du ved, at Magnus... Formodet oxytocin er kærlighedshormon, som populært set bliver udskilt mellem to mennesker, når der er såkaldt kemi mellem. Så de var på en date? Det er i hvert fald det mest sandsynlige udfald. Jeg tror, bogen har fat i noget. Altså, vi havde også en aftale med Sandra. Ja, som hun bare aldrig dukkede op til. Og jeg mener, det var greaseaften i går. Det går man altså ikke bare glip af sådan der. Men det også bare være typisk Jacob Seriøs. Virkelig. Ej, venner, det kunne han ikke finde på. Og så imod Magnus. Altså, jeg har hørt, at Jeg har hørt, at Jacob altid deler en milkshake med sin dates på gårds. Det er rigtigt. Prøv at se, hvad lige er så det er Jacob, der Au! Okay. Jeg står venner. Hvad så? Magnus, prøv lige at sætte dig ned. Jeg tror måske, vi har noget at fortælle dig. Okay, Magnus, prøv lige at høre. Lad os holde det bag en lukket dør. Jeg stod i hjørnet af gårds, da jeg så Jacob hen mod Sandra gå. Deres ansigter lyste op, lyste fra en enkelt flamme, viste mig, at det måske var ved at lave noget sammen. Ja, de stod skulder mod skulder med trofag, og de lignede, at de havde været der hele dagen. Men måske skulle jeg videre, og så er det ikke helt færdigt. Men de var nok på date. Jeg vil bare gerne. Nej, venner. Du så det godt. Det er bare, hvad jeg så. For det lignede ikke, at det ville gå. Altså, jeg har også hørt en lille fugl synge. Okay, ikke bare helt betynget, men... Da Jacob gik mod hende med en typisk Jacob-stil, får hun op, og på hans læber et kærligt Jacob-smil. De delte både milkshakes og grin. I ved, Jacob, Sandra, det begynder næsten at rene. Altså, jeg hørte, var stemningen ikke dårlig. Jeg var helt tyst. Og Jacob, ja, han kunne vel altid have lyst. Men så
Det vil jeg ønske, Magnus, men det er alt, jeg kan huske. Ja, det var altså ikke helt det, jeg hørte. Vent, hvad? Ja, jeg mener, Jakob flot ud i gulvet, og vi holdt for dansen. Det er ikke helt elegant for en herrelighedsdans. Og de dansede i regn til blot var de var de 5. Og efter det, ja, så gik de sammen hjem. Okay, hvordan var det nu, vi gjorde? Hvad skal vi prøve? Ej, men jeg kan simpelthen ikke huske. Hvad var det? Et eller andet. Var det Og så- sådan noget? Jeg kan slet ikke. Jeg finder ud af det. Hey, Magnus. Hvad så? Hvad foregår der? Nå, med, ja, det var mig og Sandra, vi mødte hinanden på vej i skole. Og så havde vi det her håndtegn, der vi var frem. Hvor vi, Ja, det var ja. sådan noget. Fedt for dig, Jacob. Hvad staver du om mig? Hvad? Ja, det vi snakkede om i går på Gorms. Nå, i går på Gorms. Ja. Ja, vi blev lidt distraheret. Magnus, jeg ved ikke, om det er en god idé. Hvad? Ja, hele den her Sandra-ting. Jeg ved bare ikke, om det er en god idé. Hvad mener du med ikke en god idé? Det hele var din idé, Jeg ved godt, hvad jeg sagde, men det ved jeg, jeg snakkede med hende, og det virkede bare ikke sådan, for der var noget. Jeg prøver bare at beskytte dig. Jeg blev ret til sagde, at det var... Dig? Hvordan kunne du gøre det? Hvad? Jeg bare du knærer én ting, Jacob. I sagde, det betød meget for mig, og hvad gør du så? Tænker på dig selv, og kun dig selv. Magnus, hvad gør der af dig? Jeg kunne ikke være overrasket. Jeg skulle aldrig have bedt om din hjælp. Du kunne få alle, og alligevel, så vælger du at gå efter hende, så du vidste, at jeg ville have. Jeg tror, jeg kunne stole på dig. Jeg troede, vi var venner. Hvad? Venner? Okay, Magnus, stop lige en hand. For det første, så var det din idé, at jeg skulle snakke med hende for dig. Jeg gjorde det for din skyld. Og for det andet... Min skyld? Så jeg bad dig aldrig om, at Om hvad? drop facaden. Alle ved, hvad jeg har gjort. Du gør intet for mig. Den eneste, du nogensinde gør noget for, er dig selv. Det er altså dig og Sandra. Jeg vil vise det. Jeg skal bare spørge retligheden. Jeg skal nok få Sandra til at kunne lide mig. Jeg skal bare
verdens stilhed, mørkets banke, efter årets kolde hænder dræber mig. Det gør stabilitetslinjen er her. Og så er der 3 forskellige typer, som henfalder. Lytter du? Jo. Okay, et alfa-henfald. En moderkerne omdannes til en daterkerne og en heliumpartikel. Giver det mening? Lidt, ja, eller bare, Svend, jeg kan ikke rigtig fokusere. Må jeg spørge dig om noget? Det er lidt derfor, vi sidder her. Skydløs! Det handler ikke rigtig om fysik. Tror du øregren bliver okay efter, du ved, altså noget, ligesom i koma og ligesom, ja, alt det der? Ja. Hvis I kigger på statistikkerne, så dør 85% af komatøse patienter inden for 24 timer, og derefter kurven stiger eksponentielt. Men hun er ikke hjernedød endnu. Så er der stadig en vis sandsynlighed for opvågning. Ja, det lyder ikke helt optimalt, eller... Men, tror du virkelig, at Sandra gjorde det? Det var hendes navn, der stod på skærmen. Der må være en logisk forklaring bag det. Man kan i hvert fald ikke udelukke, at hun er indblandet i større eller mindre grad. Men uanset hvad hun har gjort, har vi stadig en eksamen, du skal bestå. Ja, du har ret. Okay. Okay, videre. Hvis en proton omdannes til en neutron og en neutrin, som er neutrino, som er elektronens antipartikel, hvilken type henfald er der så snakker? Okay, Svend, jeg ved det ikke. Okay, jeg forstår ikke, hvad du siger. Det lyder som volapyk. Jeg bruger det. Det er pænt, at du gerne vil hjælpe mig, ikke? Men jeg forstår det ikke. Det er virkelig ikke særlig svært. Prøv at kigge i noterne og rent faktisk læse, hvad der står for. Okay. Mange slags henfald. 3, der indeholder elektroner. Du sagde elektroner i 2. Antipartikler til. Hey, men det står jo lige her, Svend. Der er protonen og neutronen og den der antiting, du snakkede om. Og elektrodimsen er også beta. Beta plus alfa. Ja. Ja, det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Se, du kunne godt. Du skulle bare bruge dit hoved lidt. Ej, fred i mig! Ej, Svend, ved du ikke, hvad man gør? Okay, jeg lærer. Hele skoletiden har jeg kigget an vej. Jeg synes ham Niklas var noget af et kvej. Nu virker han pludselig interessant, og mere end bølle, som kun er vant til at ikke sine problemer en skalle, og se sine karakterer falde. Det er ikke fordi jeg
hvis du bliver tid. Næste tirsdag, eller? Der tror jeg, hvis jeg har tid. Der kan vi jo gøre det. Niklas, der var du! Skal du med? Altså, hvorhen? Vi andre mødes med oraklet nu. Jeg tror snart, Sandra flipper fuldstændig ud. Det kan du tro, bror mand. Jeg kommer. Vedst! Hey, skulle du ikke? Nå, men jeg skal også videre. Så vi ses vel, måske. Hvad mener du? Skal du ikke med os andre? Ej, Svend, der kan umuligt være noget vigtigere. Nå, okay da. Kom. Hey, vent lige. Altså, Sandra, stop! Som jeg sagde, så ved jeg ikke noget om det. Nej, og jeg er så træt af, at I bliver ved med at udspørge mig. Ja, vi ved det, men vi er dine bedste veninder, og jeg er bekymret for dig. Og der må også være en eller anden grund til, at det netop var dit navn, der stod på oraklet, Sandra. Har du ikke nogen idé overhovedet for sidste gang? Nej. Sidst jeg så oraklet, der var I der alle sammen. Jeg troede, jeg kunne regne med jer. Sandra, det kan du da også. Vi er på din side. Sådan føles det virkelig ikke lige nu. Jeg er så ufattelig træt af, at alle er bange for at snakke med mig. Det eneste, de gør, er at klå på mig, som om jeg er farlig. Selv jeg, piger. Jeg kan ikke holde det ud. Hvorfor kan I ikke bare lytte til mig? Hvorfor kan I ikke bare stole på mig? Jeg føler mig helt alene i det her. Sandra, er du okay? Hvad nu, hvis hun ikke vågner? Så tror alle, det er mig. Jeg går jo altid galt med hendes maskiner. Jeg vil bare ønske, at oraklet aldrig var blevet opfundet. Det havde været så meget nemmere, så vi aldrig endt her. Du har ret. Øklands maskine, den er kun så splid imellem os. Okay, så lad os sørge for, at den ikke kan gøre det mere. Hvad mener du? Esther? Ja, hvis vi smadrer maskinen, så kan den ikke skade flere mennesker. I hvert fald det sidste, vi har brug for. Jeg er klar. Ja, jeg er med. Lad os ødelægge den. Vi kan ikke bare ødelægge oraklet videre. Kan vi det? Nej, jeg overhovedet ikke tænkt på Ørgren. Det er ikke være en største og kan eneste succes, men... Ja, netop. Tænk på Ørgren. Se, hvor den har bragt til. Den har ikke gjort noget godt for nogen. Men kan ikke undgå at spekulere. Måske vil du bare ødelægge oraklet, så vi ikke finder ud af, hvad du gjorde med Ørgren.
det hele det noget værd rod. Ja. Altså, det var jo heller ikke meningen, at det hele det... Hvorfor gik det så galt? Jeg skulle aldrig have sagt noget. Hvad? Hvad mener du? Ja, til Magnus. Om det, jeg så på gården, så Sandra og Jakob sammen. Altså, det var jo det, der startede det hele, var det ikke det? Gjorde vel det rigtige? Jeg fortalte jo bare, hvad jeg så. Jeg prøvede jo at passe på Magnus, han er jo min ven. Det var aldrig meningen, det skulle være mere end det. Min skyld. Nej, det er da ikke din skyld, Kim. Det er det da ikke. Altså, havde det handlet om Sandra, havde jeg da gjort det samme. Det handler jo bare om at beskytte sine venner. Os? Ja! Det kommer altså aldrig til at ske. Okay. Au. Hvad skal det lige betyde? Det var da heller ikke ment på den måde. Vi skændes jo ligesom hele tiden, ikke? Så. Det er også fordi, at du griner af mig hele tiden. Ja, men det kan man jo ikke lade være med. Du lægger jo selv op til det. Du er faktisk så dum, at det er sjovt. Hey. Så sådan på en god måde. Har du fået glosuppe til middag, eller hvad? Hvad? Nej, det var også bare... Altså, skal vi finde de andre? Det kan vi godt. Okay. Magnus, stop! Nej! Jeg lytter ikke til dig. Ikke før du indrømmer, at du saboterede min fremtid, da du satte dig fra mig. Han gjorde hvad? Så, hvad? Jeg skulle kunne lide dig, fordi en computer sagde det. Sidst jeg tjekkede, af hvem jeg kan og ikke kan lide min egen beslutning. Magnus, du er en super flink fyr, men helt ærligt, så er jeg bare ikke interesseret. Og burde det ikke være nok? Skal jeg virkelig overbevise om, at min beslutning er forkert, som om du eller oraklet ved mere om min egen følelse, end jeg selv gør? Det var ikke Jeg vil meningen, ikke høre, hvad I to havde planer og tanker om mig. Men jeg har mine egne tanker, og drømme, som ikke nødvendigvis involverer jer to. Især ikke den måde, du har behandlet mig på, Magnus. Så jeg ved ikke, hvilke idéer du har om dig og mig. Men hvad med, du starter med at se mig som mere end din idé om, hvem jeg er? Se, hvad du gjorde. Hvad? Magnus, jeg har sgu da ikke gjort noget. Jo, du har så. Det hele er din skyld. Det er din skyld, Jacob. Jacob, det er din skyld. Det var Ørgren. Hun skulle bare have lavet det på hos orakel. Altså, så var det aldrig så galt. Altså, nej, det var Jacob. Han skulle bare have taget Sandra fra mig. Altså, det var hans skyld. Ikke min. Ikke? Øhm,
Hvordan skal jeg fikse det her brud? Har din lærer vitterligt ikke lavet en maskine, som kan ændre i fremtiden? Jo! Oraklet ved, hvad jeg skal gøre. Okay, jeg skal bare... Jeg bliver nødt til at... Nej, jeg er lige problemer at stoppe for den her maskine. Stop. Hallo? Magnus? Er det dig? Ørgren. Jeg ved ikke helt, hvad der sker, men det er som om, at jeg lige er vågnet af en lang lur. Jeg tror, At jeg er kommet ind i oraklet. det er højst besynderligt. Nej, men altså, hvordan giver det mening? Skulle du ikke... Altså... Nej, jeg hører ting. Det kan ikke passe. Altså, du ligger i koma. Du ligger bogstaveligt talt på hospitalet. Nej, du er helt normal. Eller i hvert fald sådan cirka så normal som før. Det ser i hvert fald ud til, at Min bevidsthed er blevet indfanget i oraklet. jeg går ud fra, at noget må være sket, da jeg fik stød, så nogen må jo have fikunderet med konfigurationen. Vi har været så bekymrede. Har du nogen idé om, hvad oraklet har gjort ved os alle sammen? Altså, det er alt sammen... Prøv lige at høre, Magnus. Og Hør rigtig godt efter. hvis jeg skal have nogen mulighed for at slippe ud herfra, så er du nødt til at gøre noget. Og snart få de andre fra din klasse. Jeg er ked af det, Ørgren, men jeg tror desværre ikke, de andre vil have noget med mig at gøre længere. Så du siger, at jeg skal lade livet, fordi du ikke gider snakke med dine venner. Nej, nu må du lige. Du bliver nødt til at få fat i min krop og bringe den til oraklet, vi Må forene krop og sind. Ja, okay, det skal der. Jeg skal bare lige høre, Ørgren, hvordan forener man krop og sind? Jeg finder på noget. Bare skynd dig at få fat i mig. Og hurtigt. Jeg har ikke meget tid, Magnus. Altså, jeg forstår ikke, hvad der gør af ham. Ligesom det der orakel, han lavede. Kom. Goddag, Magnus. Nej, Svend, det har det virkelig ikke været. Det er det. Ked af at høre. Altså, alle de andre hader mig. Jeg har virkelig kvaret mig, så selvfølgelig gør de det. De har alle grunde til det, men jeg virkelig godt bruge noget hjælp. Altså, hvis det drejer sig om fysik, så har jeg simpelthen ikke tid til at hjælpe flere med deres lektier. Svend, jeg har større problemer lige nu end fysik. Mus. Jeg trykker på knappen. Undskyld, hvad? Ja, øvrigsknappen. Jeg trykkede på den og ændrede udfaldet i en profeti. Jeg ved godt, hun sagde, at vi ikke måtte røre ved den. Hun var jo ikke færdig, men altså, nu er hun i koma. Eller inde i oraklet, åbenbart. Det er hele min skyld. Sig mig, er du fuldkommen vanvittig, Magnus? Altså, du trykkede på den store røde knap, som vi udtrykkeligt blev forbudt at røre. En lærer! Jeg ved det godt, Svend. Så hvad i den hede hule hans Otto kunne få nogen til at gøre så åndsforladt dumt? Og hvad mener du med et Ørgren inde i oraklet? Det var også dumt, men altså, jeg var bare så vred over, at jeg har været forelsket i Sandra, siden jeg så hende for første gang. Og jeg var bare så fortabt i mit eget hoved, at jeg slet ikke kunne indse, hvad hun egentlig ville. Og altså, jeg kunne ikke acceptere, at vi ikke skulle være sammen i sidste ende. Så ja, jeg trykkede på knappen. Og nu er hun inde i oraklet. Og når vi ikke langt Du er det godt nok den mest besværlige person, jeg nogensinde har mødt, Magnus. Sandra? Sandra, jeg er ked af det. Det var så ikke meningen, at... det fangede jeg godt.
Men det lyder ikke helt, som om vi har tid til at snakke om den slags, hvis vi skal nå at redde Ørgren, inden det er for sent. Nej, du har ret. Hun sagde noget med forene krop og sind. Så hvad? Vi skal have oraklet og Ørgrens krop sammen igen, eller? Men hvordan skal vi gøre det? Hvordan skal vi få bragt oraklet hen til hende? Hospitalet ligger jo i den anden ende af byen. Det skal I ikke tænke på. Den klarer vi. Kan vi det? Så vil jeg lige tage et blik på oraklet. Okay, men lad os lige finde Esther. Jeg tror, hun er sammen med Kim. Hvad? Og Magnus, Ja, du er altså virkelig nødt til at snakke med Jakob. Du har jokket i spinaten med ham den her gang. Hvad? Det er sgu da fuldkommen sindssygt, det du står og siger. Hvem nu virkelig skal tro på det? jeg ved godt, Jacob, det lyder Ej, sindssygt. det er simpelthen for meget. Hvorfor skal jeg også lytte til dig? Jeg har også været kæmpe fjols, og jeg har ikke været færre for dig, eller Sandra, eller nogen andre. Og altså, jeg har ingen grund til at lytte til mig, Jacob, men jeg lover, det er det rigtigt. Jacob, du er den, der betyder mest for mig. Og du fortjener ikke at blive behandlet på den her måde, men jeg savner min bedste ven. Det gør jeg også. Okay. Må du ikke glemme det, vel? Ej, venner. Slap af. Sæt dig tilbage. Hey, tøser. Og Niklas, hvor ser I godt ud i dag, vel? Har I stjålet Ørgren? Altså, det er jo stjæl. Ej, jeg vil jo ikke stjæle mere. Lån på ubestemt tid. Ja. Ja, og I klar, hvor svært det er at bakse sådan en livløs person gennem en hel by uden at vække opsigt. Så det har bare været rigtigt, det her, Magnus. Ja, vi skulle jo løse det på en eller anden måde. Hvordan havde jeg ellers tænkt jer at forene krop og sind? Krop og sind? Altså, jeg skal bare lige være med. Hvad er det egentlig, vi laver? Altså, hvorfor var det, vi skulle hente Ørgren på hospitalet? Altså... Altså, Ørgren inde i oraklet? Hvor sindssygt! Nederen. Sindssygt nederen. Venner? Ørgren! Har i mit læme. Helst i et stykke. Ja, du er lige der. Perfekt. Jeg fandt ud af det. Bring min krop i kontakt med oraklet. Og så skal I... Ørgren, vi kan altså ikke høre dig. Hvad siger du? Husk, at... Ørgren! Ørgren? Er du der? Jeg tror, det er for sent. Svend, hvad mener du for sent? Oraklet løb på batterier, og da Magnus havde trykket på knappen, blev der dannet et hul i separatoren, så elektronerne havde frit passage igennem. Så den kortsluttede. Det jeg prøver at sige, at vi har ikke lang tid tilbage, før oraklet slukker for altid. Og før vi mister Ørgren for altid. Nej, det kan altså ikke passe. Nej, vi kan bare lade hende dø, ikke når vi har så tæt på. Der må der være noget, vi kan gøre, jeg ved det ikke. Sandra, kan du ikke huske, hvad Ørgrens profeti sagde? Din største succes, det er din sidste. Der er ikke noget, vi kan gøre. Profetien! Ja, Niklas. Hendes profeti. Den, som sagde... Jeg ved ikke, hvad den sagde. Hvad nu hvis vi ændrede? Hvad mener du? Altså ændrede udfaldet, ligesom Magnus gjorde. Altså, så hun skal vågne igen? Ja! Jamen, kan vi det? Jeg har fikset separatoren, men den kan nok ikke holde til ret meget. Jo, Svend, jeg ved, hvordan man gør. Ja, selvfølgelig gør du det. Okay, jeg skal bare finde den først. Den må være her et andet sted. Ja, du har fundet den. Ændre den. Jeg skal bare lige... Jeg kan nødt til at der profeti tilbage igen. Og... slet. Godt, hvor kom vi til? Ja, din største succes bliver ikke din sidste.
Så er vi vist klar igen. Virkede det? Goddag. Jeg har fået æren af at præsentere årgang 1985. Ja, en gruppe elever, som godt nok ikke er så stærke på den faglige side. Men det til trods, så står de mit hjerte nær. Sagt på den korte måde, så havde jeg jo nok ikke været her i dag, hvis det ikke var for dem. For som der engang var en, der pointerede for mig, så går det jo ikke altid lige godt med mine opfindelser. Og især den seneste maskine skabte en del råd. Men jeg har altid sagt, at fejl, det er noget, man lærer af. Så jeg har opfundet et helt nyt design. Og jeg lover, at denne gang, der holder jeg mig fra fremtiden. For det er jo en sær substans, som det nok er bedst bare at lade være. Nej, denne gang, der vil jeg orientere mig mod den faste fortid, nemlig det vi ved. Forestil jer al menneskehedens viden samlet i én maskine. Et slags program, som kan give os svar på selv vores mindste problematikker på helt under et millisekund. Det virker overordentligt genialt. Ja, jeg tror, det kommer til at blive ufattelig nemt at være gymnasieelev. Men det må jo være fremtidens problem. Og jeg vil jo egentlig bare sige skål og tillykke til de nye studenter. En dag tilbage. Og nat gået galt. Alt der sker hen og her.
nu bedes I putte jeres hænder sammen over forskellige områder til musicalen. Først, skuespillerne! Der står de bedste på scenen, kan få scenografi ud! Hvad har skuespillerne på? Er det kostymer? Kan I få kostymer på scenen? Skuespillerne har skægt op på, at det er stylet og alt muligt. Vi får stylinger på scenen! Nu, hvorfor har vi penge? Og det er økonomi, kan du få økonomi op på scenen? Og det er Per, der holder den! Og Gud, hvor har vi hygget os meget! Og det er alt sammen hyggens skyld, kan vi få hygge om! Og hvem har så det, så der er noget hele forestillingen? Er det kor! Der spiller lige nu alle sammen. Er det mand? Men vi kan både høre og se, og hvem sørger for det lyd og lys? Der er på danser så meget, der danser, og hvor kan vi få dans ud på scenen? Tusind tak, fordi I kom og så i dag. God aften. Magnus, kom nu med. Du fatter det jo ikke. Der er 3 grundingredienser til at score en lækker dame. Altså, 3? Ja. Hvad? Ikke 2, ikke 4, 3. Charme, selvtillid og lækkert hår. Det er det, der skal til. Charme, selvtillid og lækkert hår. Det er det, der skal til. Ikke se, skal fiske, ikke vinde, gerne du ved, du blot skal gå ind. Det er faktisk ret let at score, hvis du bare gør som mig, synger pigerne i kor.
Det er let nok, når du formår charme, selvtillid og lækkert hår. Vi skal vist have fundet dig et nyt move. Du skal være helt smooth. Altså, hvad hvis jeg bare gør sådan her? Kender du det der dans? Det ligner, når du har 2 venstre fødder, Magnus. Tag nu chancen, glem frygten, prøv lykken. Charme, selvtillid og lækkert hår. Det er det, der skal til. Charme, selvtillid og lækkert hår. Det er det, der skal til. Ikke se, skeptisk, ikke ben, fingrene i krig. Du blot skal gå ind. Se, så du suser for